Jeg hedder Niels Rasmussen, og jeg er formand for det Fynske Dyrskue, og jeg vil rigtig gerne byde jer velkommen til det Fynske Dyrskue 2010. 65.000 mennesker gæstede vores dyreskueplads sidste år. Jeg vil håbe, at der igen i år er rigtig mange børnefamilier og andre, som kommer og ser og lugter og smager på et fynsk landbrug. Kom og se køerne blive malket, kom og opleve hestene blive mønstret, kom og se grisevæddeløbet og kom på børnedyrskue og se det interessefællesskab, børnene har omkring deres kæledyr. Kom og se tidens maskineri. Fynsk landbrug er moderne maskiner og moderne teknik. Det er stedet, hvor man oplever det og får lov til at kravle på de store maskiner. Kom og se vores fødevareudstilling. Der er en kulinarisk oplevelse. Se fynske specialiteter, når det er bedst, og hvad fynsk landbrug kan præstere. Smag på dyreskuepølsen, en pølse, der er blevet til i samarbejde med de fynske slagtermestre. Og kom og gå på Bison Burger Bar og få en Bison Burger. Og i det miljø, hvor bisondyrene går ved siden af en indhegning, der er der en total oplevelse der blandt andet, som gør, at vi har rigtig meget godt at tilbyde på dyreskuepladsen. Og jeg glæder mig til at byde jer velkommen.